Jimbo, det mener du fandme ikke. Er du i Sverige? For helvede, Jimbo. Nej. Nej. Godmorgen, Jørgen. Det er dejligt. Den er fra Crabman. Er det fra Kravis? Den var gemt til en hård dag. Det er stærkt. Det er stærkt med crab. Ja, lad os rykke. Altså, det er jo for sindssygt, hvis vi skal finde en mand ind i en skorsten. Så har vi gjort det. Det er en gave. Det er en gave i sig selv til mormor. I Søndermalm. Men det er mærkeligt, man skal med færge, at det ikke er sagt det, ikke? Skal vi med færge? Ja, Tylshamn. Og der skal man have en færge. Og det er mærkeligt, at han ikke siger det. Men altså, det er sin måde. Det er standard. Det er lige hvad det, vi har haft. Vi kan jo spørge dem, når vi kommer ud i kolonier. Det er lidt svært, når man er sådan, når man teleporterer sig rundt, så kan det være, altså landingen, den øver vi stadig med, men jeg kan jo takke jer for vores hjerner. Der har opfundet sådan en teleportmaskine. Kæmpe tillykke. Stort tillykke. 70 år. De bedste forældre. Vi har aldrig kaldt dem bedste forældre. Nej, det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde det. Vi spørger lige ham der. Undskyld. Har du hørt om ham der sidder fast i en skorsten? Jeg synes, vi skal droppe vores... Vi finder sgu aldrig ham heroppe i skorsten. Men det var forsøget værk. Vi gjorde vores pligt. Vi hørte det på radioen, og så kørte vi over for at tjekke det. Investigated situation. Er det ikke... Og han var der ikke. Flink? Nej, han var der ikke. Han er ikke på Frederiksberg. Vi har været over det hele. Vi har været hele Frederiksberg rundt nu. Så fuck politiet, men nu går vi lige ind og hører om den mand oppe i skorstenen, fordi vi kan Kim, der er tosset. Følg med mig her. Se, det her man vil have, ikke? Så kan man aldrig få en parkeringsbøde, hvis man bare har sådan noget der liggende i forruden, selvfølgelig. Det her er ikke engang der er lukket. Er du skuffet? Ja, jeg er lidt skuffet. Altså, det er jo at lade folk i stikken, ikke? Hvis jeg havde brug for politiet, så er det første sted, du kan hen, det er jo Politigården. Totalt. Der er ikke en eneste politigården her. Nå, det er det hele handler om. Det er jo... Ja, I har fødselsdag. Yeah. I bliver 70 i alt. 35 hver. Og så er der jo... Vi kan lige så godt cut to chase mad. Hvad skal vi have at spise i dag? Hvad skal vi have? Fanden har vi spist? Men allerede, når vi ser den her. Jeg ved ikke, om vi har spist. Nu tager vi sgu lige ind på Christiansborg. Det er alligevel på vejen lige... der får den endelige forklaring på den fucking mand op i den skorsten. Det nager mig så meget, jeg kan ikke... Og hvorfor er der ikke nogen på arbejde på polititorvet? Polititorvet, og sådan, hvad med ham der i fucking skorsten? Er der ikke nogen der... Hella! Altså, vi kan jo ikke bare lade vores borgere ligge i skorstenen. Hvad bliver det næste, altså? Helt ærligt. Og så bare sende ud på, P4 og regne med, at der er nogen, der finder. Løgn. Ingen gang de folkevalgte er på arbejde. Hvad fanden skal vi gøre? Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Politiet kan igen. Vi må tage til Bob. Bob, selvfølgelig. Bob er den eneste, der kan hjælpe. Men, kan du huske kartoffelbyerne? Altså, jeg ved ikke, om det er en legende, eller om han i virkeligheden har lavet dem. Ja, jeg husker det. Jeg husker det meget tydeligt. Med kartoffelbyerne, og jeg husker det som om, at det var altså den præcise... Ja, det var helt præcist. Det passede perfekt, når det var med godstårnet. Nå ja. Sådan noget, og det var bare som om, at det var et billede, der var taget, og så var det bare blevet printet på kartofler. Det var, der ikke var verdens første 3D-printer. Det var Bob lavet inde i ovnen. Bob han opfandt den første 3D-printer med en kniv og nogle kartofler. Så er gaven pakker klar. Bibe transport. Den her gang skal det fucking lykkes. Fordi han kan ikke komme over broen, så jeg har sagt, at han skal bare tage Helsingør og Helsingborg-færgen. Og så møder vi ham deroppe. Heldig er det kun koster Helsingør og Helsingborg koster kun 26 kroner. Så jeg har bare givet ham en 50'er med, ikke? Jeg tror sgu det bliver godt. Altså, der er jo ingen, der slår mormors bageskæres, men hun har aldrig nogensinde bare croissanter til os. Momme. Problemet, Jørgen. Problemet er, at vi er på fucking Amager, og man kan ikke, få en kop kaffe på Amager. Der er måske hver anden biks, det er en kiosk, og så er det et værtshus.
Og Bombay Spicy og sådan noget. Det er bare helt spicy og kebabagtigt. Og Gormens Kro, mand. Men seriøst, ikke et kaffested. Altså, der er ikke engang en 7-Eleven. Det er for fint. Amager, det er bare så sindssygt slum. Hey mormor, hey mormor. Det er mig, der er bag kameraet. Det er fedt, at der ikke er en øje i lufthavnen. Nå, der er helt tomt. Situationen er nu den, at vi har været ude i lufthavnen. Vi har fået kaffe. Fred og Gitte var der ikke. Så det vil sige, at vi har en høne at plukke med Kim. Jimbo? Ja? Hvad hedder det? Fred og Gitte var ikke ude i lufthavnen? Skulle vi ikke hente dem? Det er de også deroppe? Jimbo. Jogger, der kører bil. Ja, nu er vi ved at være ved Gårdstænger, hvor vi skal mødes med, hvad hedder det, Magnus' forældre, som smider Andi af. Hej, er du Magnus' far? Jeg kan inte tyska. Magnus' far, er det der? Ja. Ja, Kim! Hey Jimbo? Hvad hedder det, hvor altså nu står vi på den resteplads, hvor vi skulle mødes med Magnus' far, men hvad hedder det, Andi han er her ikke rigtigt, og vi kan ikke... Vi er i Gunschwagen eller et eller andet. Du bil. Og det er ikke lim med yoghurt og brun farin. Nej. Det er ikke den form for lim. Men det handler det også om. Lidt. Det handler det også om. Det handler om den lim, som I fungerer som I er lim. i vores liv. I er lim. Det er jeg, Kontaktlim. der holder New York, København, Kolonihaven. Jimbo. Sverige. Jimbo. Altså, Os alle sammen. Shit. Det er stankt. Jeg skal skide sindssygt meget. Skide så meget, ja. Jeg prøver at holde mig. Kæmper for det. Længe du ikke bomber for meget, så klarer jeg mig, tror jeg. Jeg skal skide det. altså hvor alvorligt er det? Det er rigtig alvorligt. Det er skovskidestilling alvorligt, seriøst. Fuck it. Jeg giver ikke tømmer. Vi skal skynde os op til festen, jo. Det er det, du glemmer. Så er der ikke noget, der hedder fartbegrænsninger eller noget. Vi vil heller ikke snakke med polisen. Polisen. Nøj! Hvad er det? Cigaretten. Men er det ikke så, har de sådan en butik Så vil I kun ryge. til cigar, og der er... Og så skal jeg lige høre dig. Ved du hvor, hvad hedder det... Två sa du? Tor. Ja. Sylles kollektiv. Ved du hvad det er? Vilket sa du? Du känner inte Sylles kollektiv? Ah, inte tills jag känner till. Så, tack så mycket. 22. Han er med Emil i Sverige. Det er derfor, det har taget så lang tid. Prøv at se Pippi Langstrømpe så. Her kommer Pippi Langstrømpe til at optale til opstanser. Her kommer Pippi Langstrømpe, her kommer faktisk jeg. Her kommer vi. Vi kommer til festen, bare rolig. Syller! Ja, jeg spørger. Ved I, hvor det danske kollektiv er? Inte härifrån. Tyvärr. Okay. Det danske kollektiv. Vi kan klare os på det. Så der er ikke nogen i Tingsryd, der kan fortælle os, hvor vi skal hen til det danske kollektivet. Vi må ringe til Kim. Ja, hallo? Hallo, det er Kim. Ja, kan du høre os? Jeg kan høre, ja. Der er ingen i Tingsryd, der ved, hvor Sylle bor. Så lige når jeg drejer, så kommer til så deler den på 2 veje. Så skal I bare holde til højre. Okay. Og så kommer I til sådan en bum, altså lige 20 meter længere ned. Og det er lige før bummen, det er jo på højre hånd. Det er det, Sylle bor. Men søen skulle være på venstre hånd. Ja, til at starte med, ja. Okay, og det der, Kommer ned. det der Syllebord, hvor bor I så? Nej, okay, vi ses om lidt, forhåbentlig.
Vi ses snart. På. Hey. Okay, vi ses. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Hvad siger det menneske? Det Jeg kunne slet ikke forstå det. Nu er situationen den, at vi er ved at være tæt på målet. Vi er lige om hjørnet. Er det Sylle? Er det Sylle? Kender den i Sylle herude? Vi skal til fest. Man må køre 70 her, det er jo et joke. Seriøst? Oh no. Vi skal til Grimsvig. Vi kan... Hallo? Hallo, er det Tyttebærmøjer? Hallo? Kan I høre mig? Kan I høre mig? Åker ni Til Væksø. Når man skal, efter man er kommet ind, der er sådan et skilt med Grimsvig, og så deler vejen sig, og så kører den ene til... Hvilken vej? Kører man til venstre eller højre i det? T? Der holder man til højre. Super, det gjorde vi. Ja, og så kommer vi til et bum, ikke? Nej. Er vi ikke kommet til en bom endnu? Nå, okay. Jamen, er I kommet til sådan et mærkeligt sted med sådan en sø med en lille hytte på midten og sådan? Det har vi ikke set. Det har jeg aldrig set i mit liv. Uden jer to leve-mennesker, så vil der ikke være nogen ejet familie. Sandt. Og der vil nok heller ikke være en Hørlin-familie. Nej, Der er jo intet liv. der er intet lim. Det er I også nødt til at holde styr på. Det er hårdt arbejde, må det være for jer. Og vi er dybt taknemmelige i hvert fald. Vi elsker jer. Jeg elsker jer. Jørgen Jeg elsker jer. Klaas elsker jer. Ja, skal vi Altså, vi ville ønske, at vi også kunne få ham til at blive teleporteret hen, men vi har simpelthen glemt at give ham. Altså, Spejlet du ikke. Hey, Håberen. Tag mig hen til New York. Så er der kun mig der tilbage. Vi kører! Satans. Glas! Men nu ikke. Det duer ikke. Jeg kunne ikke få fat i ham. Nå. Men vi God teleporterer aften. op i stuen. Party on.